Hej, hej. Vi står her ved UFM, og vi er klar til at høre et foredrag om cirka et kvarter om sex og samfund. Og det er meget om, hvordan man er normal og omkring holdninger til det. Det glæder vi os rigtig meget til. Det bliver super fedt. Så er vi her. Lige ved seks samfund. Om cirka 5 minutter, så skal vi ind og høre det. Det bliver super fedt. Jeg glæder mig. Nu skal vi til lige den første sådan introducerende øvelse, hvor at målet egentlig er, at I får gjort jer nogle tanker om, hvilke værdier, der er vigtige for jer i forhold til, at I kan føle jer trygge og godt tilpas og engageret i det fællesskab, vi har lige her og nu i det her telt. Og derfor kunne vi godt tænke os at lave sådan en lille slags officiel kontrakt med jer. Vi har nogle ord, Sofie står med dem herovre, som kunne være værdier, der var vigtige for, at et fællesskab som det her kan fungere, og for, at man får lyst til at lære og at være aktiv. Den første værdi, og hun ligger dem ud på gulvet, det er empati. Har du prøvet at hjælpe nogen, der føler sig udenfor? Hvis ja, hvordan? Ja, vi har skrevet, at man skal snakke pænt. I sociale aktiviteter.